Hvad er din ideelle type fyr? Det er 100% en, som er meget ambitiøs og går op i at klare det godt i de ting, han laver. Og så er det vigtigt for mig, at det er en, der er fysisk aktiv. Det betyder ikke så meget for mig, hvad personen laver, men at personen er aktiv og har en aktiv livsstil. Så skal han være positiv, og han skal være glad og social. Fordi jeg er meget social som person. så det betyder meget for mig, at det er en social fyr, jeg er sammen med. Ja, altså han skal være højere end mig, men der skal heller ikke så meget til. Så hvis han er lavere end mig, det går ikke. Nok ofte sådan skandinaviske fyre. Men det er ikke fordi, jeg er sådan, det skal være lyst hår eller mørkt hår. Det er jo ofte sådan nogle høje fyre med sådan et lidt lyst udtryk. Altså sådan, det kan godt være, at de har lidt, altså de stadig har brunt hår, men de er stadig sådan høje, ofte sådan velproportioneret og sådan lyse øjne, lyst hår. Men det er fordi, det er jo ikke nødvendigvis blondt. Nej, altså fordi jeg vil sige, at du også er en skandinavisk fyr, for eksempel. Men du er ikke blond. Diskussion. Hvis man spørger piger i nogle lande, så vil de jo sige, at han skal have en bestemt løn, et bestemt job. Er det noget, du overvejer? Nej, det betyder ikke så meget, men det betyder meget for mig, at de går op i det, de laver. Og at de er ambitiøse, og de gerne vil være nogle af de bedste inden for det, de laver. Ikke gadesælger. Ja. Men hvis han er den på gaden, der sælger mest, så skal vi over. Min ideelle fyr er et menneske, der går op i at være et godt menneske. Og en, der er interesseret i naturen. Tager ud og hiker og sådan nogle ting. Det kunne jeg godt tænke mig. Ikke sådan en byrotte. Den var jeg lidt træt af. En, der er empatisk og sætter sig ind i andre steder og tager så godt af sine gode venner og familie. Altså jeg kan sige mange ting. Jeg har 5 siders note om det, men... Er der nogle af de sådan åbenlyse ting, som også skal være på plads? En bestemt højde, en bestemt job, løn, nogle af de ting? Nej, det vil jeg ikke sige. Så længe at det er en person, der er ambitiøs omkring et eller andet, så er jeg lidt ligeglad med, hvad det er. Faktisk helst ikke nogen, der går for meget op i sådan nogle corporate jobs. Dem synes jeg er lidt nogle soulless dickheads, faktisk. Okay, min ideelle type fyr, tror jeg er en, som er meget charmerende. Og en, som selvfølgelig ser godt ud, men hvad er det at se godt ud? Det er måske en, der er lidt højere end mig, og en, der har lidt længere hår, tror jeg. Sådan udseendemæssigt. Men jeg tror, det handler virkelig meget om charme. Kemi opstår, hvis man kan charmere sig ind på hinanden. Jeg synes, det er fedt, hvis en fyr har ret afslappet tøjstil. Men jeg tror også, det hænger sammen med, at han så ligner en, der hviler meget i sig selv. Og det synes jeg er ret nice. Hvad med nogle bestemte aktiviteter? Er det vigtigt for dig, at en fyr er meget fysisk aktiv? Jeg synes, det er ret fedt, hvis en fyr går op i noget. Så sådan, det behøver ikke være en bestemt sportsgren som sådan. Men hvis han går op i lave en eller anden bestemt form for sport, så viser det også meget om personen, at de sådan går op i, at man er sund og rask osv. Og hvad synes du er den bedste måde til at møde folk på og date i Danmark? Igennem fælles venner, igennem arbejde, skole, sport. 100% at møde folk igennem det, man kan lide at lave selv. Fordi så føler jeg også, at man finder nogen, som interesserer sig for det samme, som man selv gør. Fordi man mødes i en eller anden form for kontekst. Jeg føler, det er meget forskelligt. Jeg føler, at nogen går meget på dates, og andre går ikke så meget på dates. Men der er meget sådan, især om sommeren, og næsten kun om sommeren, er det meget sådan udeliv, hvor folk mødes og får en øl, og så er der flere, der mødes sammen, og så drikker man lige, og så møder man nogle af deres venner. Så på den måde føler jeg, at det er en meget social kultur i Danmark. Og på den måde møder folk, hvis de ikke dater sådan fast. Hvad synes du er den bedste måde at møde folk til at date i Danmark? Danmark, København, ikke? Det er, jeg føler ikke sådan, det er it's not even a city, it's a town. Sådan alle kender lidt hinanden. Det er lidt sådan en venners venner, man ender ude i, føler jeg. Det er meget sjældent, at man kan møde nogen, som man ikke har nogen former for sådan connection med. Hvad synes du er den bedste måde at møde fyre på i Danmark? Jeg hader dating apps. Jeg hader sidst dating apps. Det er det dårligste, og det kan godt være, at folk møder hinanden på dating apps, og det er jeg så glad for. Men du har selv fået en kæreste på en dating app. Ja, okay. Min ekskæreste var på en dating app. Ja, men der var jeg heldig, føler jeg. Men jeg føler, at jeg tror bare, jeg synes, det er federe at møde folk i virkeligheden. Sådan meget igennem fælles venner. Det tror jeg, det er sådan, jeg har mødt dem, jeg har ses med. Og udover Danmark selvfølgelig, hvilke lande synes du så ellers har de flotteste fyre? Ja, jeg synes Danmark har flotte fyre, men ja, det vil nok være de skandinaviske lande. Sådan Nordlandene, det hedder det. Og hvis du skulle pege på et enkelt land, lad os sige uden for Danmark, Sverige, Norge, hvad er det første, du lige tænkte på? Jamen, jeg har slet ikke noget at basere det på, men det er jo sådan noget USA eller Canada, tror jeg. But I have no idea why.
Fordi jeg tror også, der er mange grimme der. Hvilke lande synes du har de flotteste fyre? Ja, jeg ved ikke, om der er bestemte lande. Jeg kan vildt godt lide fyre, der har krøller og lyse øjne. Så hvis der er nogen derude, så... Mørkt hår. Jeg er ikke så meget til Scandinavian guys, faktisk. Så det er godt, jeg bor her. Hvilke lande synes du har de flotteste fyre? Udover Danmark selvfølgelig. Altså Danmark har nogle meget flotte fyre. Jeg er meget til danske fyre. Jeg tror, dem der minder mest om danskerne, det må være de andre skandinaviske lande. Så det tror jeg, det var det, jeg vil sige.